Nå, min tur. Det kan let gå op i sludder, sladder og selvforsvar, når der skal gives feedback. Derfor har Center for Undervisningsudvikling lavet et spil, der skal hjælpe de studerende med at sætte feedback-situationen i faste rammer. Jeg har set, hvordan de studerende har kæmpet med at overholde reglerne. Har kæmpet med at være stille, når man skulle modtage feedback, og har kæmpet med at undgå at forsvare sin tekst osv. osv. Og så på et tidspunkt så gik det op for mig, at måske kunne man bruge et spil og spillogikken til at hjælpe de studerende med at overholde reglerne, som der er i peer feedback. Spillerne skal have læst hinandens opgaver i forvejen for at kunne spille. Man skiftes til at få feedback af alle de andre, og som udgangspunkt skal man være stille, mens man modtager kritik. Har man brug for at forklare sig, har man mulighed for at trække et af de tre diskussionskort. De studerende er glade for spillet. Det gør det nemmere på den måde, at du sidder ikke og er bange for at såre nogen eller sige noget forkert, fordi der er nogle faste rammer for, hvordan du skal gøre det. Så på den måde så er alle klar på, hvad der kommer, og man undskylder heller ikke sådan sin tekst. Eller der kommer ikke så meget følelse ind over. Det bliver mere klart og kontant, og du bliver bedre og bedre til at give en præcis og konstruktiv feedback. Det bliver sådan en lidt tung start, fordi hvorfor er det, at du giver de oplysninger, du nu gør? Hvis spillet for alvor skal slå igennem, skal også underviserne kunne se ideen med den lidt poppede tilgang til efterkritikken. Den mission virker til at være lykkes. Det er en rigtig god måde at få struktureret den her peer feedback på. Det gør det nemmere for de studerende at rent faktisk komme igennem den her proces. Underviseren ser det ikke som en falliterklæring, at de studerende skal bruge et spil for at kunne modtage og give ærlige meninger om egne og andres tekster. Det virker, kan man sige, og studerende og voksne i det hele taget i dag er vant til at spille i rigtig mange sammenhænge, og det er også noget, man bruger ude i erhvervslivet, så på den måde er det bare et redskab, som alle mulige andre redskaber. Så er jeg også i tvivl om, hvorfor han er mellemmand. Jeg havde ikke tænkt det der med, om han var mellem kongen og adelen og sine modtagere. Hvis man drømmer om at slå nogen hjem, er det ikke feedbackspil, man skal spille. Brikkerne har det med at blive stående på de samme felter i flere minutter. Det er ikke et sjovt spil med nogle vilde regler. Det er bare en ramme for at sidde og snakke om nogle tekster og nogle opgaver og få givet feedback på en god måde. Efterspørgselen på spillet er enorm. Udviklerne er i øjeblikket i dialog med folkene bag Besserwisser om at producere flere eksemplarer af spillet. I en tid, hvor iPhones er allemandseje, vil det være oplagt med en app. Men det kommer ikke til at ske. Vi synes faktisk, der er en pointe i, at det er lavet af pap. De studerende, de lukker deres telefoner og de lukker deres computer, så sætter de sig omkring et bord, og så spiller de med hinanden.